Vi har i AT2 arbejdet med emnet krop og sundhed i fagene fysik og idræt. Problemformuleringen var: hellere fed og fedt end slank og sløv. Derudover har vi nogle problemstillinger, som lyder således. Hvordan er gymnasieelevers fysiske, psykiske og sociale sundhed? Hvad er konsekvenserne ved gymnasieelevers nuværende sundhedsniveau? Hvor meget motion skal man dyrke for at forbrænde et givet måltid mad, og hvilke konsekvenser har det, hvis man ikke gør det? Er der forskel på kønnenes sundhedsvaner og ved forsøgene? I løbet af ugen har vi lavet flere forskellige øvelser og forsøg, som vi vil bruge til at besvare vores problemstillinger. I idræt har vi lavet en bip-test og udsendt et spørgeskema, og i fysik har vi lavet forsøgene trappeløb, sledekassen og peanutsafbrænding. Jeg vil så snakke om det overordnede udsagn, som hedder hellere fed og fedt end slank og sløv. Fordi i starten af ugen fik vi udleveret en artikel, som skulle være baggrund for vores sag og vores problemstillinger. I denne artikel begrunder de det overordnede udsagn, og ved hjælp af den teoretiske viden vil jeg nu komme med en besvarelse af, hvorfor det forholder sig således. Det store fokus i artiklen er nemlig fysisk aktivitet, og forskningen viser, at fysisk inaktivitet er den anden hyppigste dødsårsag efter rygning. Lægen Bente Klarlund, som udtaler sig i artiklen, siger også, at det er meget vigtigt, at vi er fysisk aktive, da vi derved får brugt vores muskler. Hvis vi er fysisk inaktive, er der stor risiko for mange følgesygdomme, som f.eks. kræft og blodpropper og flere forskellige hjertesygdomme. Bente Klarlund slår også fast, at al motion tæller. Det er f.eks. ikke kun hårde fysiske aktiviteter, der gælder. F.eks. kan man også bare tage trappen i stedet for elevatoren, eller tage en gåtur til arbejde. Den overordnede problemstilling begrundes også med risikoen for tidlig død, fordi fysisk inaktivitet sker hele 5 år af din levetid, hvorimod overvægt kun sker et par leveår af. Den overordnede problemstilling bakkes også op af Katja Jackson fra DR Sundhed, og hun er meget enig med Bente Klarlund, men Katja Jackson hun siger også blandt andet, at vægttab og sundhed ikke nødvendigvis hænger sammen. Fordi hvis man har tabt sig udelukkende ved hjælp af kostomlægning, så er det ikke ens betydning med, at man er blevet sundere. Det er selvfølgelig fint, hvis man har tabt sig, men man skal i høj grad også tænke på sine motionsvaner. Ved hjælp af vores spørgeskema, som er et kvantitativt, men til dels også et praktisk undersøgelse, vil jeg nu prøve at beskrive vores problemstilling, som er om unges motion og kostvaner. Vi har også kigget på den samlede BMI i vores deltagere, og den blev på cirka 20, hvor den normale ligger mellem 18,5 og 25, så det vil sige, at det er et rigtig flot tal. Ud fra vores spørgeskema har vi også fundet ud af folks motionsvaner. Og der sagde 70,6%, at de dyrkede en 30 minutters anbefalede motion dagligt, hvor 11,8% mente, at de dyrkede mere end de 30%, og 17,6% mente, at de dyrkede mindre. Det vil også sige, at det er et flot tal. Vi har også spurgt ind til, hvorfor de dyrker den motion, som de gør. Og der fik vi svarene som: for at holde min krop sund og styrke mine muskler, og fordi jeg synes, det er vigtigt, at man holder sin krop sund, og fordi det giver mig overskud. Som vi kan se på vores spørgeskema, er rygning også forbedret sig meget gennem de sidste par år, hvor 65% svarer, at de overhovedet ikke ryger. Derudover så har spørgeskemaet også givet svar på, hvor meget fastfood unge de spiser om ugen, og der har den største delen svaret, at de spiser mindre end 1 gang om ugen fastfood. Men vi vil alligevel lige påpege, at vores undersøgelse ikke giver et stort helhedsbillede af gymnasieelever, da der ikke er særlig mange, der har deltaget i vores spørgeskema. Hvis vi kigger på de spørgsmål, vi har stillet inden for trivsel, så har størstedelen svaret, at de er glade og tilfredse i deres hverdag, og at de har venner, som de kan stole på. Der er dog lidt uenighed omkring søvn og overskud. Jeg vil så snakke om, der er forskel på kønnenes sundhedsvaner og om nogle forsøg, vi har lavet. Vi har undersøgt, hvor meget fastfood unge spiser om ugen. Ved begge køn viser det sig, at de spiser fastfood mindre end 1 gang om ugen. Dog viser vores spørgeskema, at piger drikker oftere alkohol end drenge. Vi har lavet et praktisk forsøg, hvor en dreng og en pige skulle løbe op af en 12 meter lang trappe. Ved forsøget er der en del forskel på resultatet. Drengen i forsøget løber 8 sekunder hurtigere end pigen, hvilket viser, at der er forskel på kønnens hurtighed. Et andet praktisk og observationelt forsøg, vi har foretaget os,
var, hvor vi satte en person af hvert køn ind i en svedekasse i et kvarter. Vores resultater viser, at pigen har en langt mindre hvilepuls end drengen. Vi har fundet hvilepulsen ved at udregne effekten, som man finder ved at sige P lig med E divideret med T. Denne måling kan vise, at der er en sammenhæng mellem, hvad en dreng indtager forbrænder i forhold til personens hvilepuls. En dreng vil kunne tillade sig at spise mere, fordi han forbrænder mere. Vi har lavet kvantitativt og praktisk forsøg, nemlig BIP-test, hvor vi testede 2 piger og 1 drengs konditionsheld. Drengen havde noget bedre kondition end pigerne. Dog var der nogle fejlkilder, som spillede en rolle, nemlig nogle skader. Resultaterne i vores BIP-test viste, at drengen havde et konditionstal på 44, hvilket er lidt over middel, og pigerne havde et relativt lavt konditionstal. Og jeg vil så fortælle om, hvad konsekvenserne er ved gymnasieelevernes nuværende sundhedsniveau. Ud fra vores spørgeskema kan vi se, at elevernes generelle sundhed ser meget bedre ud, end man kunne have regnet med. Danske gymnasieelever har gode kostvaner, og eleverne dyrker en tilfredsstillende motion. Derover er der kun få, der ryger fast. Der er der bare 22% af eleverne, som kalder sig festrygere. Det kan have den konsekvens, at mange falder igennem og vil begynde at ryge fast. De er også meget bevidste omkring deres sundhed, og det betyder, at hvis de ser en negativ ændring i deres sundhed, vil de nok springe til handling og få det ændret. Samtidig føler de fleste elever, at de har nok fritid i hverdagen, så de har det psykiske overskud til at præstere i skolen og på arbejdet. Det tror vi kommer til at påvirke eleverne videre i deres liv, for de får ligesom ikke mere fritid, end de har nu. Det betyder, at mange vil prioritere og motionere, selvom de får en travlere hverdag. Vi havde også en anden problemstilling, der lød på, hvor meget motion man skal dyrke for at forbrænde et givet antal mad, altså f.eks. en pizza, og hvad konsekvenserne er, hvis man ikke får det forbrændt. Og det føde, man indtager sådan, i hverdagen osv., det bliver omdannet til energi, og der vil selvfølgelig også være noget overskydende energi. Og hvis du ikke får forbrændt det, så vil det omdanne sig til fedt, og derved, altså hvis du fortsætter den periode, så vil du blive overvægtig. Og så har vi for eksempel taget ud fra et måltid, hvor meget motion du skal gøre for at forbrænde en pizza. Vi har taget ud fra Emils løbetur op ad trapperne, hvilket tog 14 sekunder. Har vi så valgt at se, hvor mange gange han skulle løbe op ad trapperne for at forbrænde en pizza. Og der er så 6 millioner joule i, hvilket vi så skal dividere med effekten, hvor vi så får antal sekunder, det vil tage for ham at løbe op ad trapperne og forbrænde den pizza. Og så for at få det endelige resultat af, hvor mange gange han skal løbe op ad trapperne, har vi så divideret med de 14 sekunder, som det tog ham at løbe 1 gang. Og det giver så, at han skal løbe op ad trapperne 805 gange i alt. Jeg vil nu konkludere på vores problemstillinger. Hvis man vil følge eksperternes råd, kan vi derfor sige, at det er lidt bedre at være overvægtig og fysisk aktiv, end at være slank og inaktiv. Ens motionsvaner betyder derfor utrolig meget for ens samlede sundhed, da fysisk inaktivitet vil øge risikoen for mange følgesygdomme. Overordnet kan vi konkludere, at de unge gymnasieelever, som har svaret på vores spørgeskema, har et fint sundhedsniveau. Det kan vi blandt andet se på deres gennemsnitlige BMI, der ligger solidt i normalområdet, og størstedelen dyrker den anbefalede mængde motion, samtidig med, at en del elever føler, at de har nok fritid i hverdagen. Mange har et overskud lige nu, men når mange får en mere travl hverdag, bliver den motion, mange elever fik, omprioriteret til at studere og arbejde og eventuelle børn. Det tror vi kommer til at påvirke eleverne videre i deres liv, fordi de ikke får lige så meget fritid, som de har nu. Eleverne bliver nødt til at ofre noget for at få den tid til at motionere i hverdagen.